Først så vælger du Reader Config. Så vælger man Picklist Mode. Og så prøver vi at lave en test, hvordan man scanner. Og som vi kan se her, så går vi fra siden af ind og læser stregkoden. Altså vi kører ikke op og ned, men fra siden af, altså den højre eller venstre.